Vi skal, nu optager jeg, og vi skal lave en Chipperbong Ja. game version. Altså ikke gay, men game. Okay, vi optager det, okay? Ja, vi optager det. Plads. Cut. Okay. Vi vil gerne vise vores kreativitet, når vi snakker sammen og tænker kreativt. Ikke? Ja, men jeg optager nu, mand. Så fandme også sige noget. I love it. Ja. Altså, Ole Henriksen. Ja. Henriksen og Ole Kjærlev er egentlig relateret. Ej, vi ved ikke det samme, det er for noget. Sådan seksuelt. Nå ja, jo. Ole, han er jo seksuelt. Så. Øj, yes, man. Wow. Vi tager classic, ikke? Nej. Classic. Ja, det skal jeg se. Sluk for lyden, mand. Det lyder sgu da helvedes lidt. Ej, what the fuck? Yes, jeg starter. Ej, Woo! så Okay, se. Ej, er det sådan noget, der er sådan noget med 5 baner? Det er sådan noget fantastisk. Det er så psyko sådan noget pis. Ja, fuck dig, Ben. Okay, så. Hvad? Ja! Nå, er det sådan? Det er det sådan. Okay, du er. Okay. Okay, jeg skulle lige ind i det. Okay, fint nok. Prøv igen. Frederik, Ja? vidste du, hvad min bror egentlig sagde om mit nye tøj i dag? Har du en bror? Hvad? What? Nej, så jeg fik købt nyt tøj i dag. Ja? Og så var jeg på indkøb med min bror. Ja? Ved du, hvad hun sagde om min trøje med striber og så min strapbukser? Strap lidt af bukser. Så det ligner fandme en afghaner. Jeg ved ikke. Hun sagde kraftigt, at jeg lignede en homoseksuel fransk mand. Nå ja. Men det skal du jo heller ikke skamme dig over. Det er jo... Ja, De går op. Kendskab. Nej, de går op i mode jo. Skal du så tænke, ikke? Og vi må. Ja, de kommer ikke op i mode, men de går i mode. Ben, fuck dig, du narrer mig igen. Det gør det ikke. Nå, okay. Fuck det. Eller gjorde du det? Ej, hvad? Jeg er fandme god. Okay. Okay, fuck det her. Fuck det her. Okay, stop.